Hej alle sammen. Og vi til vores snekugle. Hey! Skal jeg se? Det er ikke jul med. Det er fint med. Hold kæft, man. Det er... Hold kæft, man. Yeah. Ja. Jeg bliver helt i julehumør. Det er vi jo altid. Nu når vi hedder julemænd, så burde vi egentlig have nissehue på. Det burde faktisk. Jeg har bare ikke nogen nissehue. Lad os finde nisse for helvede. Nej, det er ikke.